Så er det lige før. De sidste vælgere i Nykøbing F-hallen kan stadig nu afgive deres stemme. Valgkortet skal registreres. Stemmekortet skal udleveres. Og så er det ind i boksen og sætte det famøse kryds. Så blev klokken 8. Er der flere, der ønsker at stemme? Top. Og så skal stemmerne tælles.